Sollyset er gratis og en af betingelserne for livet på jorden. Den energi, jorden årligt modtager fra solen, er ca. 15.000 gange større end verdens årlige energiforbrug. Men det kan ikke dække hele vores energibehov endnu. Varmt vand og lune huse kræver energi. Energi fremstillet på den traditionelle måde har store omkostninger og slider på miljøet. CO2-udslippet er den væsentligste årsag til drivhuseffekten og stammer i overvejende grad fra forbrænding af kul, olie og gas. Bruger man derimod solenergi, mindskes både omkostningerne og nedbrydningen af det fælles miljø. Som eksempel kan nævnes, at et almindeligt solvarmeanlæg med 4-5 kvadratmeter solfanger sparer naturen for et CO2-udslip, som der ellers skulle 1100 kvadratmeter udvokset skov til at neutralisere. I Danmark, hvor solen skinner mere end 1800 timer om året, er det en god idé at udnytte solens energi og dermed være med til at nedsætte CO2-udslippet. Dette kan man gøre ved at vælge et uniterm solvarmeanlæg, som kan kombineres med olie, fast brændsel, masseovne, gas, elvarme, stokerfyr, brændeovne og fjernvarme. Uniterm solvarmeanlæg omsætter nemlig solens energi til varme i et enkelt og lukket kredsløb, uden at udsende CO2 eller andre skadelige stoffer til atmosfæren. Solvarmeanlægget bruges normalt til at producere varmt brugsvand, men også ofte til supplering af rumvarme andre steder i huset. Varmt vand udgør ca. 30% af den samlede varmeudgift i en normal husstand. Et solvarmeanlæg til brugsvand dækker typisk omkring 70% af varmvandsforbruget. Et anlæg, der også supplerer rumvarmen, kan dække op til 30-40% af den samlede varmeudgift per år. Når vi her på fabrikken har fået at vide, hvilke anlæg vi skal have bygget op, altså primært er det jo, om det er et rumvarmeanlæg eller det er et rent brugsvandsanlæg, så går vi i gang, men vi er jo også meget opmærksom på, hvad vi ellers kan hjælpe med, for det er jo skræddersyede anlæg, som vi laver her, hvor vi får oplysninger fra VVS-manden om, altså hvad der skal til, og så prøver vi på at samle så meget sammen her, og få det forbundet til elektronikken som muligt. Og det har jo mange fordele, også rent tidsmæssigt, fordi vi får det bygget op efter de diagrammer, som vi jo efterhånden har fået udarbejdet til forskellige anlægstyper, altså mest hvilken anden opvarmningsform man har, om det er gas, olie, fjernvarme eller biobrændsler. Det skal det jo tilpasses, og det er vi jo så meget opmærksom på, at vi får gjort sådan, at man får det optimale ud af et uniterm solvarmeanlæg. Uniterm solvarmeanlæg leveres som en færdig kompakt unit i størrelserne 175, 275 og 525 liter i standardfarverne grå eller hvid. 525 liter beholderen benyttes også til større anlæg, hvor flere beholdere kan kobles sammen efter behov. Beholderen er højeffektivt isoleret med miljøvenligt CFC-frit skum. Pumpeblokker og nødvendige ventiler er indbygget under beholderen. På grund af den effektive isolering kan der gemmes varmt vand til flere dages forbrug, så der også er varmt vand på en tåget eller diset dag. Bor man en 3-4 personer i et hus på 150 kvadratmeter, er det en god idé at anskaffe sig en 275 liters beholder med 2-3 solfangere. Dette dækker varmvandsbehovet og supplerer varmen til badeværelset fra maj til oktober, samt supplerer til den øvrige del af huset resten af året. En solfanger virker bedst, når solen skinner, men er dog så effektiv, at den også kan producere varmt vand på en overskyet sommerdag eller på en frostklar vinterdag. Med hensyn til solvarme, det har vi fået installeret for et år siden, og vores erfaringer med det er det, at vi kan spare omkring 300-400 kroner om måneden i sommerperioden, hvor vi udelukkende bruger solvarmen til opvarmning af varmt vand, og overskudsvarmen går til gulvvarme i badeværelset. Efterår og vinter kan man også få gavn af det, fordi den løfter returtemperaturen fra huset med nogle ganske få grader, 3-4-5 grader, men alligevel er det jo nok til en besparelse. Solfangeren kan leveres i mange typer og størrelser, og er typisk opbygget i en isoleret kasse med et metalfrit hærdet glas hen over en absorber, der opfanger solens stråler og omformer dem til varme.
Varmen transmitteres derefter i en frostvæske fra fangeren via en rørføring ned til solvarmebeholderen. For at udnytte solenergien bedst muligt fra solfangeren, fokuserer Unitherm på at producere en af verdens mest effektive solvarmestyringer. Denne fuldautomatiske styring kommunikerer med centralvarmeanlægget og maksimerer udnyttelsen af solens energi. Styringen er udstyret med 2 drejeknapper og 5 display, hvor man hurtigt kan danne sig et overblik over de forskellige temperaturer i anlægget. Den ene drejeknap bruges til at vælge, hvordan man vil fordele solvarmen mellem varmt vand og rumvarme. Den anden drejeknap bruges til at vælge, hvornår tilskud fra en supplerende varmekilde eller en indbygget elpatron ønskes. Unitherm solvarmeanlæg, som altid står for sikkerhed og høj kvalitet, leverer skræddersyet fra fabrikken til den enkelte forbruger via en autoriseret VVS-installatør. Selve installationen er forholdsvis hurtig og enkel og kræver normalt ikke de store ændringer. Beholderen med den elektroniske styring kan for eksempel som her placeres i bryggerset, eller den kan placeres, hvor det nu er mest praktisk. Solfangerne placeres mest optimalt mod syd, på et tag, en gavl, et baghus, en garage eller direkte på jorden. Ofte anbringes solfangerne på taget af huset, fordi der er god plads og sjælden skygge. Men hensynet til husets udseende spiller også en rolle for placeringen. Selv den stråtægte idyl kan bevare sit udseende. Det kan også være nødvendigt, som her, at placere solfangerne på husets sydvendte tagterrasse. Jeg har valgt solvarme, fordi jeg på årsbasis kan spare omkring 5.000 kroner på det. Og yderligere har jeg så fået stokerfyr, så jeg sammenlagt kan spare omkring 10-12.000 kroner. Og samtidig med, så skal man jo begynde at tænke lidt på miljøet og CO2. Og ved det, at vejret er, som det er i dag, er min stoker slukket. Og det har den faktisk været siden 1. maj, og jeg regner ikke med, at den skal tændes igen før omkring 1. september. Så jeg kører udelukkende på solvarmen nu, og har ingen problemer med det overhovedet. Både til varmt vand og varme i gulvet, og det er ingen problem. Så jeg er yderst tilfreds med det. Unitherm solvarmeanlæg kan placeres alle steder, hvor man skal bruge varme og varmt vand. Som for eksempel parcelhuse, boligblokke, institutioner, virksomheder, campingpladser, sommerhuse osv. Vindmøllerne dækker i dag 20% af det danske elforbrug og har i 2001 reduceret det totale danske CO2-udslip med godt 8%. Solvarme har vist at reducere CO2-udslippet med en halv gang mere per husstand. Jeg prøver så vidt muligt at være miljøbevidst. For mig der er det et prestigespørgsmål at have et solvarmeanlæg. Når jeg i kraft af mit arbejde kører meget rundt i bil, så ved jeg, at jeg er med til at forurene miljøet. Ved at have et solvarmeanlæg, så er jeg med til at begrænse det her CO2-udslip. Det har jeg det godt med. Og når man investerer i solvarmeanlæg, garderer man sig også mod kommende energiprisstigninger, i hvert fald for den del af energiforbruget, der leveres af solvarmeanlægget. I dag findes der ca. 32.000 solvarmeanlæg i Danmark. Med de energipriser, vi har i dag, og med bevidstheden om, at olie og gas i fremtiden langsomt slipper op, og priserne stiger, er det derfor også fremover en god idé at investere i et godt solvarmeanlæg. Da det typisk betaler sig tilbage på 5-10 år, hvilket giver penge mindst 3 gange igen over en forventet levetid på 30 år. Det er samtidig vigtigt at tænke på det miljø, vores børn skal vokse op i. At kunne trække vejret og drikke rent vand burde også i fremtiden være en menneskeret. Unitherm solvarme. En vedvarende løsning.